Så det jeg gør nu, det er, jeg laver den struktur, alle dine videoer og hele bibliotekstrukturen, den laver jeg, så vi kan lægge det bare til det der. Okay, ja. Ja. Jeg kunne stadig løbe på det normalt, hvor jeg er, så det er også godt. Ja, men nu tænker jeg, det er også et program. Ja. Det er meget fedt, det sker. Jeg tænker at arbejde med det.